Yeah, man, I do it for the fam. Tryna put food on my table, going ham. PYT says she knows who I am. Browse on fleek, she'll do it for the gram. Hej, Subscriber her, og i dag skulle vi lige åbne nogle crates. Egentlig havde jeg allerede lavet en video med det før. Lige ødelagt. Egentlig havde jeg lavet en video med det før, men den gik i stykker. Og så ved den sidste video, jeg lavede, der nåede jeg kun lige at åbne 2. Og så lukkede min computer ned, men der fik jeg det der. Så nu kan vi bare se, når der vi laver det her. De her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vi kan bare bruge med, og så tager vi den der. Og ja, jeg er sikker, og jeg håber bare på en unused noget. Eller bare et eller andet godt noget. Jeg sagde noget godt noget. Det er lidt godt. Og næste. Please, kom nu. Jeg mangler virkelig en unused noget. Og især lige nu her. Når der er unused noget wearing. Ja, det er godt. Jeg tager tingene hen lige om lidt. Sådan til I kan se, hvad jeg har fået. Sådan i alt. Sådan er jeg færdig med alt dem her. Men nu er det bare med at åbne. Vi har ikke brug for den. Det er med den her. Det er min ven, han fik en unused noget, hvor han åbnede den her i 3. forsøg. Og det er med, hvis man åbner 10 crates, så har man 9,6% chance for en unused noget, mener nok. Og så det har jeg nok med det her. Men jeg har åbnet nogle flere. Jeg åbner også sådan, jeg ved ikke lige, hvor mange det var sidste gang. Men jeg får bare strange nu her. Og det værste er, det er dårligt strange. Og jeg har ikke lyst til at bruge den af nu. Brug med den der 42. Vi har nemlig 42. Kom nu. Må jeg ikke bare få noget godt noget? Jeg vil have noget godt noget. Nu. Jeg kigger ikke. Pis. Hey, man kan faktisk få meget af dem der. Inde på Tip 2 Warehouse. Sidste. Ja, nej. Ja, jeg er sikker. Jeg tager headset af. Oh my god. Nå, jeg tager lige tingene hen. Se som sådan, og som I kan se her, det var det vi fik. Den der 40 degrees strange, det, jeg ved ikke engang hvad man kan bruge det til, så det lige meget. Fik jeg strange, et eller andet thematic, strange, et eller andet unused wearing, strange, og det var det. Så hvis vi ser mere af det her, så like og subscribe. Peace out.